Jeg hedder Janni Maj Larsen, og jeg kommer fra København. Og jeg udstiller her med maleri på Galleri Hjort. Ja. Ja, og jeg hedder Anna Seberg Braun, og jeg kommer fra København. Jeg udstiller her skulpturer, og så har jeg nogle videoværker med os. Jeg hedder Heidi P. og bor lidt uden for Odder, og jeg udstiller med maleri og papirværker. Er det ikke lidt fantastisk, at to københavnere og en fra Odder pludselig mødes? Hvordan skete det? Altså, jeg har boet i København i mange år også, og Janni har delt atelier med min mand, som også er kunstner. Og på den måde har vi fået kontakt med hinanden. Har I dannet sådan en kunstnergruppe? Ja, det kan man jo godt sige. Altså, Heidi og jeg, vi har startet det her tema op, der hedder Gevækst. Og det har jo egentlig referencer til mange ting, også blandt andet naturen og menneskelig krop og mange forskellige referencer. Og så har vi så valgt ligesom at lave en vandreudstilling, hvor vi udstiller forskellige steder i landet. Og så nu den her hedder Gevækst 3, for det er den tredje udstilling. Og så har vi så taget forskellige kunstnere med hver gang. Kvindelige kunstnere. Hvordan er du kommet med på udstillingen? Jamen, jeg er jo så heldig at være blevet inviteret med af de to dejlige damer her. Og hvordan har du lært dem at kende? Jamen, jeg tænker, at det var fra kunstnernes sommerudstilling i Tistrup, hvor at vi to var med, ikke? Ja, okay. Du bruger meget stærke farver. Ja, det gør jeg nogle gange. Det er nu også, fordi temaet er Life and Death. Og det synes jeg egentlig sådan passer meget godt til temaet, de her lidt mørkere farver. Er det en stil, du har kørt med længe? Ja, altså det, jeg er jo meget figurativ, altså meget sådan fortællende i mit udtryk, kan man sige. Men altså jeg kan også godt lave noget, der ikke er så farverigt. Du laver også videoinstallation. Ja. Hvordan har du fået ideen til det? Jeg har et lang tid lavet skulptur, og så har jeg sådan haft en idé om, at jeg godt kunne tænke mig at få noget bevægelse og noget lyd med. Og derfor så var det meget oplagt at arbejde med videoværker. Og det var den måde, jeg kom ind i det på. Og jeg bruger den teknik, der hedder stop motion, hvor jeg ligesom laver nogle små opstillinger og tager en masse billeder, som jeg så klipper sammen til video. Det er ofte kroppen, altså den indre krop kan det være, at jeg tager udgangspunkt i, eller er interesseret i. Noget, der vokser, et forløb, altså forskellige ting, sådan kropslige ting, der interesserer mig. Er det en uddannelse, du har fået i det, eller er det autodidakt? Altså, jeg har gået på den skole, der hedder Spektrum i København. Og så er jeg uddannet tekstildesigner, så man kan sige, det tekstile har jeg jo sådan med på den måde, ikke? Men jeg er ikke uddannet inden for noget som video eller på den måde. Det har jeg ligesom bare lært hen ad vejen. Er det et typisk kvindeligt univers, du henvender dig til i dine malerier? Altså, det tænker jeg ikke selv. Altså, gennem tiden der er det sådan flest mænd, der faktisk har købt kunst af mig. Så jeg har ikke sådan fokus på, at det skal være noget specielt for kvinder. Men der er noget eventyragtigt over dem? Ja, men mænd kan da også godt lide eventyr. Men er det ikke den kvindelige kunstnere, er blevet sat i bås, at de laver sådan nogle eventyr? Altså, det kender jeg ikke lige til, men altså, det kan da godt være, at det er flest kvinder, der tager det op, men jeg tror, det appellerer til både kvinder og mænd. Hvor længe har du beskæftiget dig med maleriet? Altså, det har jeg gjort i rigtig, rigtig mange år. Altså, siden jeg faktisk var teenager, og så var det i 2003, jeg havde min første udstilling på et galleri i København. Og så er det sådan gået slag i slag med forskellige gallerier og udstillinger rundt omkring i Danmark og også i udlandet. Hvor skal du hen efter den her udstilling i Galleri Hjort? Så har vi den fjerde gevækstudstilling, som er i København på et galleri, et nyt galleri derovre. Galleriejer Allan Hjort,
Hvordan har du fået etableret den her udstilling? Jamen, sidste år i september måned, tror jeg det var, der blev jeg kontaktet af Janni og Heidi, som egentlig står bag den der GVX-gruppen, hvor de laver sådan lidt en slags vandreudstilling, kan man sige, med kvindelige kunstner. Og det endte jo så ud i, at vi så snakkede om det kunne lade sig gøre, og hvem skulle der med, og sådan noget. Og så har jeg så valgt, at Anne Skole Overgaard skulle med herindefra, som laver blomster, som egentlig jo også har noget med liv og død at gøre. Noget, der vokser op og forgår. Og så har de så fundet de andre kunstnere, som så er med på udstilling. Og det er jo egentlig sådan en god blanding, både af maleri og keramik og lidt meget anderledes skulptur i forhold til, hvad jeg plejer at have. Men det kan jo også et eller andet. Så det synes jeg også, det er rigtig, rigtig spændende. Nu åbner udstillingen i dag her den 12. februar, og den kan man så se indtil den 12. marts. And I was thinking about all the new discoveries that we can see right now about exoplanets. And the big question is also, will life there look the same as, or will we find similar life there than we find here? Because it's not really clear that, for example, if gravity is different, the laws of physics apply the same as they do here. So I was thinking about, okay, so maybe we could find life forms that aren't that distinguished into animals and plants, like we have here, this really clear classification, this clear distinction. Maybe we could find life forms that are a little bit more merged, you know, that can be one or the other, that are more fluid. And so that was the idea behind these pieces, to see, you know, what could it look like if we had life forms that use, you know, photosynthesis, for example, at the same time as, you know, normal movement. And yeah.